slaven dernede. Dennis Nielsen får 8700. Giv den plads, for nu sker der ting og sager. Lige PC, så venter vi med at gå ind og kigge lidt på stregen herinde, indtil støver, hvad det ellers sidder, og komme ned i luften. Er der nogen, der kan telefonnummeret på Dansk Autohjælp eller Falk? Vi skal have bukseret en traktor væk ude fra banen i øjeblikket. Dennis Nielsen, han har været så meget fremme i skoene, at alle julebolterne herovre i venstre side, de er faktisk smuttet sig en lille tur. Ikke så mindre, Dennis Nielsen i hans tredje træk, 53,10 meter. Altså 53,10. Afdele og så videre herinde på arenaen, så bliver man desværre diskvalificeret.